Jens, det bliver til et enkelt point her mod Esbjerg. Prøv lige at sætte et par ord på kampen. Jamen altså, det fik et point hver. Jeg synes, at sådan var kampen også. Det var en lige kamp, der kunne små marginaler. Vi kunne lige så godt have fået 3 point, og Esbjerg kunne lige så godt have fået 3 point. Jeg synes, vi spiller en god kamp, kommer godt igen her efter pausen, og viser, at vi kan spille op med nogle af de gode hold, og vi spiller lige op med et af de hold, der er favoritter til guldet i år. Det synes jeg, det er stærkt at komme igen. Og også stærkt, altså, når man står bagefter og har lidt surt, at vi lader dem score til 2-1 i overtiden med 17 sekunder tilbage. I kommer faktisk rimelig godt ud som lyn og torden, og I har nogle ekstremt store chancer. Skal I være lidt mere konsekvente ved at få sluttet af? Der var altså sådan lidt fedt spil frem og tilbage. Ja, og det, sådan er det. Det har vi jo snakket meget om inden kampen, at vi skal være mere direkte på mål og tage de målchancer, vi får. Og så fedter vi lidt, som du siger. Det var lidt surt, men jeg vil så også sige, at det mål, vi lavede, det var også, der var 4-5 pasninger inden, og så scorer vi. Så er det svært at sige noget, når vi laver mål på det. Men selvfølgelig, vi skal være mere direkte, og det synes jeg, at vi i anden periode var ikke god også. Men tredje periode kommer vi igen, og powerplayet, vi har i 4 minutter, der har vi nogle rigtig store chancer, hvor vi lige så godt kan score på. Så kan det være, at vi går hjem med 3 point. Det har været sådan lidt, kan man sige, med powerplayet nogle gange her i sæsonen. Hvordan prøver jeg at stramme op på det? Fordi nu har I for eksempel, I har jo rimelig gode muligheder i powerplay her i dag, og I har blandt andet 4 minutter. Men det er ligesom om, der mangler noget på at få den ind. Ja, altså jeg vil sige, vi træner jo på det, vi snakker om det. Vores powerplay først er anden periode, hvor under alle kritik, synes jeg. Men så kommer vi igen i tredje periode. Jeg synes, vi har et godt powerplay. Og det er små marginaler, om pucken går ind eller den ikke går ind. Og det gjorde den så ikke i dag. Men vi træner på det og snakker om det og kigger på det, hvad vi skal gøre bedre. Så jeg må håbe, det kommer her. Apropos marginaler, er du ved at være sådan lidt forbandet over de der marginaler, der ikke helt går jeres vej? Nej, altså vi arbejder på det, men gode hold, dem der arbejder hårdest, de har marginalerne på sin side jo, så det er noget vi skal arbejde for og kæmpe for at få marginalerne over på vores side, så jeg synes alligevel, at vi skal være godt tilfredse med den kamp i dag mod Esbjerg, hvor vi spiller 1-1, kan man sige, efter fuld tid, det skal vi være tilfredse med. Nicolai Beyer, I får et enkelt point ud af den her kamp her, hvordan ser du udfaldet? Jeg synes, vi spiller en god kamp. Vi holder op nede på 1 mål i langt hen af kampen, efter vi er tabt 13-0, så det er trods alt meget positivt. At der kommer så mange mennesker, også utroligt fedt, at de gider at komme, selvom sidste kamp ikke var så godt. Og jeg synes alligevel, at vi giver dem en god kamp. Vi kæmper godt mod Esbjerg, og vi skal da ikke glemme, at Esbjerg er et godt hold, men når vi står her til sidst, så vil vi jo gerne have haft lidt flere point med. Nu tog du selv op, jeg vil ellers ikke have nævnt den der 13-0 i Odense der, men hvordan er I kommet videre som hold? Altså, I går jo ud som lyn og torden, I spiller en rigtig stabil kamp i dag. Jo, vi havde snakket lidt om, at det måske, altså man håber aldrig, at man løber ind i sådan noget, vel? Men når nu vi løber ind i det, så kan man jo håbe, det lidt et vendepunkt der, at det ikke sker igen inden de rigtig vigtige kampe her. Og vi kommer ud, og vi gør det egentlig meget godt defensivt i dag, synes jeg. Vi holder dem, deres farlige angriber væk fra de helt store chancer, og ja, jeg tror, vi har lært fra det. I startede ud som lyn og torden i første kæden med blandt dig og Ole Lis, hvor I havlede point ind. Nu er I gået lidt i stå? Er I lidt træt i benene her hen over sæsonen? Nej, det synes jeg ikke. Vi havde været det tilbage i 2 kampe siden. Der lavede vi vel en 3-4 point hver, og lidt af hvert, ikke? Der er jo 1 kamp nu, hvor vi ikke har lavet noget de sidste 10-15 kampe, så det synes jeg ikke. Men jeg skal også huske, at det bliver tættere, og det er ved at være omkring slutspil, så det er ikke... Nu var det den ene kamp der, men det er ikke så mange mål, der bliver lavet. Men nu bliver vi laver 1 mål der, ikke? Og det er lidt mere slutspilshockey nu. Hvordan påvirker det jer så? Altså, det giver lige et ekstra gear? Ja, helt sikkert. Det er sjovt at spille sådan nogle kampe, hvor der er lidt mere intens og lidt mere og bliver gået til stål. Ikke? Og vi kan lige så godt vende os til det. Vi vil jo gerne med i det slutspil der. Så ja, nu har vi lidt tid her, og så må vi se, om vi kan komme med. Du står med lidt isposer rundt omkring på knæene og på foden, og du fik en ordentlig skrub ned i hjørnet der. Hvor er det kommet galt i skade? Nej, overhovedet ikke. Det er væk i morgen, håber jeg. Så er der kamp igen tirsdag. Og hvordan ser du kampen på tirsdag? Ja, det er en ny kamp, ikke? Og vi skal ud og spille, som vi gjorde i dag. Hjælp Markus dernede, og så tage de chancer, vi får fremad.